stå stille. Se lyset dernede. Den hånd der derovre. Den hånd der derovre, bror. Wallah. Jeg kan ikke høre det. Reiner. Luk døren efter. Nej, jeg glemte den. Jeg glemte den. Kammeraterne. Har I lukket døren? Nej, jeg glemte den. Nå, jeg glemte den. Har du lukket den? Nej. Tror jeg. Jeg ved det ikke. Jeg kommer over og siger, jeg skal ikke være herinde alene. Den, nej, den kommer. Jeg kan høre Tony, ikke gå. Jeg kan høre Tony, ikke gå. Tony, ikke gå, din jeg nabo. Jeg skal over og sige, hvad vi snakker om. Der er ikke nogen, der er ved os. Den ringer til os. Ja, hallo? Vi skal